정말 fantasy pig. So try like it to be best of either Hawkins. So I ask you to you to Sven. Den går helt berserk, for eksempel på en punkerbar i Kreuzberg. Og hvis de ikke trotsvalg den AIDS, som de sikkert har, jeg skulle gjerne kjøre dem over i min Volvo, de jævla forbannede bøger. De måste vara bögar, men jag får göra vad jag kan. Jag försöker få dem till att flytta igen till fan. Mina damer och herrar, Hasse Wallander! Det är de fiskar. Den var ikke særlig i en tørs nord. Jeg var ikke klar over det, vi kunne gøre mig før sidst. Jeg prøvede at gøre noget ved det. Det var sådan en helt klassisk historie. Jeg kender den alle sammen. Mange af dem, mange af jer har sikkert prøvet den selv, eller kender nogen. Dansk dreng møder tysk pige. Dansk dreng flytter til Berlin. Tysk pige bliver gravid. Vupti. Tysk pige føder barn. Dansk dreng flytter til Berlin. Mange af eller HF eller sådan noget. Nej, nej. Der er altså, okay. Nej, det havde bare været sjovt, hvis det var den respons. Nej. Jo, men det var sjovt. Okay, vi er Anders. Jeg kommer, vi har lige været ude og besøge, vi har været i Mellerup i dag. Min mormor, hun boede sgu i Mellerup. Så lidt for Anders er man da. Jo jo. Du tog en tur til Grækenland. Der mødte du en mand.
så hård. I fald i snak og drak en masse vin. Retina, den er fin, men også tæt til kig. Og så gav han dig pik, mere end du kunne drømme om. Jeg troede det skulle være jer to, men det skulle det ikke. Englen var mig, og jeg gav dig en gave. 200 bob som munden har lært dig at stave. Og du har også fået din helt egen blyant. Du skrev også et tak for at jeg vil være din planfader. Det var i dit julekort, og jeg måtte smile, da jeg så at julemanden var sort. Men kære lille Mufasa, du behøver ikke at sige tak, for jeg kan trække hele lortet fra i skat. Træner til tv, ja jeg er nu lille skidt. Og hvor mange mænd vil egentlig bruge sig om det? Jeg spørger bare. Du kan sætte stjerne på selv de højeste juletræ. Og du kan vaske vinduer på en sal blot ved at stå på tæer. Og jeg kan stå i tørvejr under din armhul. Alligevel er der noget du med, og noget jeg synes er knap så cool. For jeg er den lille ske, når vi ligger på sofaen og ser tv. Hvor er det hyggeligt at møde dig. Jeg har levet mad og købt god rødvin, så nu skal vi rigtig hygge og grin. I wanna see a pussy, I wanna see a pussy, I wanna see a pussy now. Oh yes, I wanna see a pussy, I wanna see a pussy, wanna see a pussy now. Hør nu her, jeg ved ikke hvordan I gør det i dit land, men her hos os, der snakker vi først og finder ud af om der er kemi. I wanna see a pussy, I wanna see a pussy, gotta see a pussy now. Oh yes, I wanna see a pussy, show me that pussy, wanna see a pussy now. Ældre ligesom man selv gør. Og så for de mænd og børn og sådan noget. Og så mødes man så stadigvæk. Men så den der gulerod, den er fuldstændig væk. Så altså kun snak tilbage. Det kan godt blive sådan en lidt lang omgang nogle gange. Så det er vi skrevet en sang om. Mødtes på Manhattan og at drikke kaffe i går. Du har været min veninde i lidt mere end 11 år nu. Du snakkede om dine børn, ligesom du altid gør. Og om jeres rækkehus, hvor I skal reparere den dør. Jeg kiggede på